Kender du det, at du har købt en ny monitor? Eller en brugt en for den sags skyld? Eller din gamle? Den får nogle pixels. Der bliver det, der hedder color stock, altså de sætter sig fast og står i en konstant farve. Og det er virkelig irriterende. Man kan ikke lade være at kigge på skærmen, hvor den lille irriterende prik er. Der kan også være flere af dem. Jeg var så heldig at købe en helt ny skærm, hvor jeg havde 16 pixelfejl på. Og så bliver man mega irriteret. Og det skal jeg gøre noget ved. Så jeg tænkte, kan jeg fikse det her med det samme? Og det kunne jeg godt. Jeg gik ind på J-Screen Fix. Og det man gør, det er simpelthen bare at klikke på det her link. Og så er du allerede derinde. Og her der ser du en kort beskrivelse, hvor der står, at de anbefaler, at man har den stående mindst 10 minutter. Jeg vil godt anbefale 20 minutter, måske op til en halv time efter, hvor de sidder fast. Mit det tog cirka 25 minutter, så var de alle sammen væk. Og I kan se, at de virker her for LCD og OLED-skærme. Du skal ikke installere noget som helst, og det er gratis. Det eneste, du skal gøre, er at klikke her. Og så får du det her vindue med det her flimmer. Og det bombarderer altså åbenbart pixlerne ret så hårdt, så de faktisk kan blive slået i gang igen. Og du trækker simpelthen bare det her lille vindue hen over det sted, hvor din pixelproblem er. Ja, og sætter dit æggeur. Og så når du flytter den bagefter igen, så skulle du være så heldig, at pixlen er gået i gang igen. Og jeg vil nok påstå, at det, jeg har læst til, så skulle det virke i over 60% af tilfældene. Så hvis det kan hjælpe nogen derude, så er det jo meget fint. Smæk en synes godt om. Skriv noget i kommentar, hvis det virker for jer. Hvis det ikke virker, så er det jo noget skidt. Men det er da forsøg værd. Held og lykke.